Portugal har ca. 700.000 hektar skove og plantager med gorgé, også kaldet montado. De er grundlaget for en positiv udvikling af områdets naturlige dyre- og planteliv, der omfatter nogle af de mest truede arter i verden. Når den lille gorgé er plantet, skal den vokse i 25 år, før barken kan høstes første gang. Alle gorgé i Portugal er omfattet af en statslig lovgivning omkring miljøvenlig og bæredygtig produktion. Gorgéen bliver op til 200 år gammel, og hver gang en gorgé fældes, plantes der 1 til 2 nye træer. Barken kan høstes hvert 9. år. Barken høstes med håndkraft for ikke at beskadige træet. Det gør det muligt for gorgéen at opfylde sin rolle i forbindelse med optagelse af CO2. Verdens korkskove og plantager optager nemlig ca. 10 millioner tons CO2 fra atmosfæren hvert eneste år. Korkens unikke egenskaber ligger i cellestrukturen. Hver celle fungerer som en naturlig termisk isolator. Den har støddæmpende egenskaber og giver en markant reduktion af rum- og trinstøj. Korken anvendes til mange forskellige produkter, som for eksempel champagne- og vinpropper, isolering, enheder til bil- og rumfartsindustrien, boligindretning og naturligvis gulve. Intet af den høstede kork går til spilde, hvilket fremmer den økonomiske og sociale bæredygtighed i de områder, hvor korken vokser. Alle Vikanters gulve indeholder kork. Vi har skabt et gulv med alle korkens naturlige fordele. Det er grønt, lunt, lyddæmpende og stødabsorberende. Overfladen på Vikanters gulve er slidstærk og kræver minimal vedligeholdelse. Man kan ikke altid se det på overfladen, men det er et moderne korkgulv. Find dit Vikanters korkgulv på timbermand.dk.